En af de ting, jeg ofte oplever golfspillere, det er, at de har svært ved at sigte. Her har jeg en simpel måde til, hvordan vi bliver bedre i putting til at sigte med, og det er ved at bruge stregen på bolden. Og får vi legnet den her bold med stregen op på den rigtige linje fra start af, så har vi nemmere ved at bruge stregerne på vores putter til at sigte sammen med bolden. Det er det, vi rigtig gerne vil prøve. Det, der er problemet i putting, når vi skal sigte, det er, at man står med siden til. Det er det, der gør det besværligt at få streger på putteren til at pege i retning af hullet. Derfor så kan man, når man liner sin bold op, sætte sig bagved bolden og pege den her streg, vi nu engang har på bolden, hen mod hullet. Så træder man altid lige et skridt tilbage, finder ud af at pege den her streg rigtigt, og så går man hen til bolden. Nu har vi fået foræret linjen for os, og det vil sige, nu kan jeg meget simpelt få de streger på putteren til at pege sammen med stregerne på bolden. Og så har vi den linje, vi gerne vil putte på. Så kan jeg nu stille mig nemt op, forholdsvis nemt op, og lave mit pendulsving i forhold til den streg, jeg har på bolden. Det her med stregen på bolden er en simpel øvelse til, hvordan du bliver bedre til putting og undgå de her trepots. Undgår vi trepotsene, går vi ned i handicap, og det er vel egentlig det går ud på.